Velkommen til. I dag skal I tale om, hvordan I kan forebygge mobning på jeres arbejdsplads, og hvordan I kan styrke det gode kollegaskab. Når I ser denne video, har jeres tovholder allerede udvalgt to dialogkort med spørgsmål, som I skal tage udgangspunkt i. Det ene kort handler om, hvordan I håndterer konflikter. Det andet kort handler om, hvordan I håndterer, når en kollega for eksempel gør noget anderledes, end I måske er vant til. Forskning viser nemlig, at det særligt er de to situationer, som kan medføre mobning på en arbejdsplads. I taler om emnerne i de grupper, I sidder i. Er I klar i grupperne? I har nu 10 minutter til at tale om hvert kort. Ved hvert kort skal I sammen reflektere over og drøfte det spørgsmål, der står på forsiden. På bagsiden skriver I alle de pointer, I kommer frem til i jeres gruppe. Vi starter med det kort, som handler om, hvordan I håndterer konflikter. De 10 minutter starter nu.
Nu er der et minut tilbage. Tak for det. Læg bare kortet til side, for nu er det tid til kort nummer 2. Når nogen gør noget, der er anderledes. I har igen 10 minutter, og de starter nu.
Nu er der 1 minut tilbage. Tak for det. I har nu vendt nogle vigtige spørgsmål. Både om konflikter og om situationer, når nogen gør noget, der er anderledes. Og I har helt sikkert skrevet nogle gode pointer ned bag på kortene. Så langt, så godt. For vi er ikke helt færdige endnu. Om lidt skal I, stadigvæk i grupperne, behandle begge kort samlet. I skal derfor vende kortene, så jeres pointer vender opad. I skal nu beslutte jer for, hvilke pointer I synes, det er vigtigst at arbejde videre med. Vælg et par pointer fra hvert kort. I skal skrive de valgte pointer ned på arbejdsarket til opsummering, som I har fået af jeres tovholder. I skal også sætte ord på, hvad I gerne vil opnå ved at arbejde videre med pointerne. Altså, hvilket resultat ønsker I, at arbejdet skal føre til? Skriv det ned på samme ark under de relevante pointer. I har 10 minutter. Tiden starter nu.
Nu er der 1 minut tilbage. Mange tak. Måske er I nysgerrige på, hvad de andre grupper har fundet frem til. Det får I lejlighed til at finde ud af nu. For i de næste 15 minutter skal I fremlægge for hinanden. Hver gruppe fremlægger de pointer, I har valgt, samt de resultater, I ønsker at arbejdet med pointerne skal føre til. Alle grupper skal nå at fremlægge på de 15 minutter, så tovholderen skal holde øje med tiden. Og husk jer på at skifte i tide, så alle grupper når at fremlægge. De 15 minutter starter nu.
Nu er halvdelen af tiden gået.
Mange tak for jeres præsentationer. Det er helt sikkert meget værdifulde input og overvejelser. Nu er det op til arbejdsmiljøgruppen at tage alle de gode pointer med videre og finde ud af, hvad der skal arbejdes videre med, hvem der gør hvad, hvordan og hvornår. I skal aflevere både dialogkortene og arkene, I har skrevet på, til jeres tovholder. Tak, fordi I gik ind i dialogen om at forebygge mobning på jeres arbejdsplads og om at styrke det gode kollegaskab. Og held og lykke med det videre arbejde.